Jeppe Grønning, overbevisende 3-0 sejr hjemme mod AB. Hvorfor gik det sådan, som det gjorde i dag? Jamen det gjorde det, fordi vi var tålmodige, synes jeg. De har meget energi fra start af, og det bliver lidt rodet i starten af kampen. De kan godt fra start, det, jeg synes, vi står godt imod, giver ikke så meget væk, og så som kampen skrider frem, så får vi mere og mere overtag og får lavet et vigtigt mål i første halvleg, så derefter, så synes jeg, vi har kontrol på kampen. Det ser ud, som om I lige skulle bruge en halv times tid på at spille jer i gang. Hvordan kan det være? Jamen, det hænger både sammen med, altså AB kommer med stor energi også, og de går også efter at ødelægge vores spil. Og vi har også lidt en gameplan om fra start, at vi vil også gerne lægge tryk på. Så behøver det ikke være det pæneste fodbold lige for de første par minutter. Så kampen skal lige sætte sig. Det tog så lidt længere tid i dag end andre kampe. Det må man jo så tage med. Du er anfører i dag. Hvordan har du det med den rolle? Det har jeg det godt med. Det er noget, en rolle, jeg godt kan lide. Jeg er ingen tvivl om, at Christoffer nok skal tage tilbage, når han kommer næste gang. Men så, når han får karantæne og vi på kampen igen, så tager jeg gerne imod den. Og hvad kan vi tage videre fra den her kamp ud over de 3 point? Ja, men jeg synes, vi spiller en fin kamp. Altså, vi står godt på banen, giver ikke mange chancer væk. Altså, holder vi clean sheet, så får vi jo selvfølgelig mindst point, 1 point i mange kampe. Og med de offensive spillere, vi har, så skulle vi også gerne vinde de fleste kampe. Så vi står god defensiv præstation. Og efter vi kommer foran, det synes jeg, vi har god kontrol over det. Det er dejligt at spille den sidste halve time, uden at for alvor være nervøs for pointene.